Hvad så, gutter? Velkommen til den første DKP-film. Vi tager lige sådan en lille hurtig rundt om vores by indtil videre. Og I kan se, vi har sådan et hus, der ikke er færdigt endnu, som en af vores offline-venner er ved at bygge. Så har vi et hus, der tilhører Speed Like Hell. Idioten. Anyway, lad os gå ind og tjekke. Ti stille, ja. Ti stille, bitch. Og så går vi lige herned. Ned i hans hus. Sådan cirka. I kan se, han er sådan rigtig, han elsker at have orden, kan man simpelthen se. Mad, brosten og sådan en masse andre chests til et par forskellige ting. Anyway, let's get up igen. Op. Sådan der. Han har også fået lavet en jacuzzi, tror jeg der. Og han har også fået lavet en lavesø for no random reason. Går du ud af døren, mand. Og så tager vi hen til vores spawn, som vi så i starten. Og så jeg kan se en mand om baggrunden, så er det sådan Speed Like Hell. Sådan idioten igen. Vi har også vores, ja, fanden kan man kalde det. Vores lille homemade vandfald her. Eller, ja, hvad man kan kalde det. Og så har vi også en af Speed Like Hells konstruktioner her. Et lave vandfald. Spørg ikke mig hvorfor. Jeg vil ikke... Nej, jeg viser ikke lige møderummet. Det er tophemmeligt. Og så har vi herover, hvor vi har Jimmy's Rogue hus, som ikke... som også har ligesom Speed Like Hells, sådan en kælder. Hvor sådan set alting er i. Han har sin egen lille indendørs farm her. Og nogle borer, en seng, flere borer, ovn, crafting table, og så chest, og så også en jacuzzi, og så også et lava bad, som jeg ikke gider gå i. Så er der, skal vi lige op igen. Kom så. Så har vi Peter 111's hus, som ikke helt er færdig endnu. Der er lavet også at være ligesom Speed Like Hells og Jimmy's Rogue hus. Der er også sådan en kælder, som en endnu længere kælder. Og det lader til vist at være en mine hernede, er jeg ikke sikker. Men det er under konstruktion. Så, hey, du står i min vej. Går vi op igen. Går vi op igen. Og så skal vi sådan set, hvis du går ud først. Og så står du i min vej for satan. Og så er vi herude ved vores havn, som er sådan set også under konstruktion endnu. Den er lige sådan, lige hvor man ikke kan fisk her sådan. Den skal lige bygges færdig og sejre endnu. Så har vi også noget, som er lidt under konstruktion lige nu. Vi har sådan set lidt vand her, eller lidt lille smule hav her, som også lige skal væk. Og så har vi Anders Ama, som bor her, hvor der mangler vinduerne. Og så kan I se mig og Anders Ame og jeg, vi har lavet sådan en lave og glaspyramide her, som vi ikke helt rigtig har fundet ud af, hvad skal være herinde endnu. Men vi sådan snakker om det, måske skal være lidt en farm. Og så skal vi sådan set hen og se lidt mere også endnu. Der er så lidt at se. Vi har mit hus, som nok er det sejeste indtil videre. Vi har mit crafting hus, eller mit crafting rum, og du står stadig i vejen. Og mit køkken, et meget lille køkken, men for fanden, du står i vejen. Og så har vi sådan et bord og min seng,
eller sengerum. Og så står der vejen. Går vi lige ud igen. Så har vi sådan en tower, eller et tårn. Og vi har sådan set også en mur rundt omkring hele vores område, for at der ikke lige kommer nogle idioter og kommer og smadrer det, eller troller os. Vi har sådan set pænt god udsigt herfra. Vi kan sådan se lidt ud over byen indtil videre af, hvad der sådan set er blevet lavet den indtil videre herovre om på den anden side af. Og vi kan se, der er bjerge med endnu et tårn på, hvor vi nok kan se det hele. Så skal vi ned igen, og igen, og igen, og igen. Gå ud. Vi skal også over til det tårn deroppe, for at I lige kan se ordentligt hele vores vores by, vores lille by, som bliver ved med at vokse større og større. Og vi har også Speed Like Hills Farm her. Vi har endnu et tårn her for lige, vi har sådan et tårn rundt omkring i hver hjørne næsten, for lige at holde øje med alle mulige folk på den her server sådan set, hvis der er nogen, som kommer i nærheden af os. Ja, tak for i dag.